Hjemmelavet citronformage smager virkelig godt og heldigvis super nem at lave. Det er en skøn dessert, der kan nydes året rundt, så lad os komme i gang. Jeg kan godt lide at tilføje noget vanilje i min citronformage, men det kan man selvfølgelig sagtens undlade. Jeg flækker min vaniljestang, får skrabet kornet ud og gem endelig den tomme vaniljestang. Koldt vand i med mit husplads, og der skal det bare have lov til at ligge i cirka 5 minutter. Jeg har delt mine æg op i æggehvider og æggeblommer. Jeg starter med at piske mine æggehvider stive. Og jeg tilføjer en lille smule sukker. Det hjælper med at stabilisere æggehviderne, og det skal bare pisses godt ind i de her stive æggehvider. Så har jeg mine æggeblommer, sukker og vanilje, og det får jeg pisket til en lækker, tyk, let, lys, luftig æggesnaps. Når den er der, så får jeg tilføjet alt min friskpressede citronsaft. Og så er det bare at få pisket det i også. Og mixet vil blive ret tyndt, nu når citronsaften er kommet i, men det er meningen. Til sidst så får der rent piskeris, og så er det ellers bare at få pisket fløden lidt stift. Der skal bare lige komme nogle små spor af piskeris, det skal bestemt ikke være meget. Man kan lige se her, at den har fået noget tykkelse. Så får jeg pisket min citron æggesnaps sammen med alt min piskede fløde. Og det skal bare piskes, indtil det er rigtig godt mixet sammen. Herefter så er det tid til at komme videre med husplads. Jeg har lidt fløde i en gryde. Det er ca. 50 ml, så er min tom vaniljestang, og så presser jeg alt vandet fra huspladsen og kommer i gryden. Så er det for tændt for varme, men pas på varmen. Det må endelig ikke blive alt for varmt, for så ødelægger man huspladsens evner. Så huspladsen her, den skal bare smelte, og så snart den er smeltet i mixet, så gryden er varmen og fjern de tomme vaniljestænger. Så lad os bare have gang i piskeriset i det her æggesnaps flødemix, og så få tilføjet det her fløde husplads vaniljemix i en tynd stråle, og så få pisket rigtig godt rundt, så du er sikker på, at alt bliver mixet godt sammen. Når alt er pisket godt i, så er det bare at få tilføjet de piskede æggehvider. Jeg kommer om i af to omgange, så første portion får foldet den i, og når der ikke er flere æggehvide klumper, så få foldet det sidste æggehvide i. Det tager lidt tid at få foldet de her æggehvider ordentligt i. Når æggehviderne er mixet i, så er mixet her klar. Mixet her, det ser ikke 100% homogent ud, og det er altså ikke fordi det er skilt eller noget, det er bare æggehviden, der giver den det look. Så det er bare at få hældt mixet op i 6 glas. Du kan også vælge at lave det i en stor skål. Glassen her skal på køl i cirka 3 timer, så de kan få lov til at sætte sig helt. Laver du en større skål med det hele i, så kan det være, at den skal stå lidt længere tid på køl. Jeg kan godt lide at pynte med lidt pisket fløde og lidt frisk økologisk citronskal på toppen. Det kan man sagtens undlade. Jeg synes bare, det smager godt, og det giver en ekstra god duft med det her citronskal. Jeg håber, I prøver opskriften ad, og at den hitter hjemme hos jer. Jeg elsker i hvert fald citronformage.